I dag der skal vi lege lidt med et Sailboy eller Airwheels. Så se med her. Hold nu kæft. Prøv nogle stunts. Prøv at hoppe på det. Hop, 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 hop. Fail! Prøv at lade en fail for helvede. Prøv at lade en fail, så lige siger. Prøv at lave det der, hvor du hopper derop på. Fail! Skøl! Hold kæft, det var skælde det der. Pas nu på, Mathias, din klap. Skæld! Hvad sagde han? Det er lidt deroppe. Som I kan se, der er ikke store fisk. Hold nu kæft, Mathias. Og hvor hurtigt var den kunne køre? 10 km/t. Okay. Det var hvad? Ja, for helvede. Er det ikke svært at være ude og køre? Den for helvede, det har jeg lige sagt. Nej. Skal vi ikke sige, det var det for den her gang? Vi ses bare. Husk at like, kommentere og abonnere. Ses!